den historie, vi lige har kigget på, Thomas, der stod der noget med, at Miss Sophie, hun havde hjemve. Ved du, hvad det betyder? Nej. Hjemve. Det betyder sådan, at man, for eksempel hvis man sover over ved nogen. Jo, nu tror jeg rigtig, at så gider man kan ikke lide at sove over ved andre steder. Man gider kun at sove hjemme i en selv, fordi man ikke kan lide det så godt. Ja. Jeg er Philip Lefebvre. Ja. Hvad tror du, hvordan kan man ikke lide det? Er det så, fordi man ikke kan lide at være der? Men eller? man ikke så meget bryder sig om nogle steder, man ikke har været før. Ja, det kunne sagtens være. Og Tror det du er så, nogen, at de man begynder bliver bare at sur? græde. Ja. Ja, hvorfor begynder man at græde, tror du? Er det så, fordi man er sur, eller fordi man... Hvordan tror du, det kan være, man... Fordi de ikke kan lide det så godt. Ja. Måske kunne det også være, at det var, fordi man faktisk savnede sine forældre en lille smule. Tror du, det kan være sådan noget? Så gør Philip det lige, når vi skal til at seng. Ja. Lige når vi har fået nattøjet på og skal til at i seng, Ja. så vil han hjem, og det synes jeg bare, der er pisse irriterende. Ja, det kan godt være lidt ærgerligt. Så føler man måske, man man... er pisse sur. Ja, man kan i hvert fald også godt synes, at det er rigtig træls, men selv synes, man hygger sig sådan. Har du aldrig prøvet at savne dine forældre, hvis du har været over at sove ved nogen? Nej, jeg savner dem ikke for mig. Jeg græder aldrig. Nej. Du er også en rigtig hård knægt. Du er sådan en, der er rigtig... Du græder ikke så tit. Men der er nogen, der har... For eksempel dengang jeg var lille, der havde jeg vildt svært ved at sove over ved andre. Ja. Og jeg synes det var ret pinligt. Fordi jeg ville jo gerne være der, og jeg havde hygget mig sådan. Jeg synes det ikke, det er det. Nej. Men jeg kan huske, at jeg havde en ven, der var rigtig, rigtig god til at være sammen med mig, når at jeg var ked af det. Hvad gjorde hun? Min ven, hun trøstede mig, og så sagde hun, at det var helt okay, hvis jeg gerne ville hjem. Men hun syntes, det var så hyggeligt, at jeg var der. Og så holdt hun om mig, sådan rundt om skulderen, og sagde, det er helt okay, at du er ked af det. Vi var rigtig gode venner. Gad du ikke at hjem næsten? Nogle gange, når hun trøstede mig sådan, når hun holdt armen om mig og sagde, at det nok skulle gå, så nogle gange så behøvede jeg slet ikke min familie mere. Fordi så var der nogen, der tog sig af mig. Så følte jeg, at hun godt forstod, hvorfor jeg var ked af det. Og så havde jeg ikke sådan rigtig brug for at være hjemme. Så gjorde det ikke så meget. Fordi han er bange. Der tror jeg ved, hvorfor han har sagt det. Det er fordi, han er bange for, at han har nogle kaniner og en hund. Han er bange for, at de dør, eller der sker noget med dem. Nå, tror du det? Ja,